Hej og velkommen til julejournal flip through, hvor jeg vil vise jer den her art journal, som jeg har lavet for december 2020. Og jeg vil sådan set bladre hele vejen igennem, så du kan se, hvordan den ser ud nu, hvor den er helt færdiggjort. Det her det er en håndsyet bog. Jeg har selv syet den sammen med en let bogbinding, dekoreret den på forsiden og lavet på indersiden her. Der er der plads til, at jeg kan sætte bogmærker ind. Det er også bogmærker, som jeg har lavet til bogen her. Bogmærker og gavemarkader. Alt sammen har jeg lavet live på Krearose Facebook-side, hvor du også kan se videoerne tilbage fra december måned. Lille honninghjerte. Lidt forskellige nips, booklets her, som jeg laver en del af. Jeg kan godt lide at lave det her forskellige kreative nips, fordi jeg synes, det er så hyggeligt at se på og bladre i og pille ved, når der er, man kigger bogen igennem med tilbageblik. Jeg går mig altid meget ud af med siderne, når jeg syr bogen sammen, at det passer til det tema, som jeg gerne vil lave. Og så bruger jeg lidt forskelligt fra siderne. Nu er det, lader jeg stå, som det er, og ikke dekorere. Og ellers så laver jeg collager i dem og bygger op ligesom visuel dagbogsform, som det er for mig. Så skriver jeg lidt tekst i også, men ikke i alle mine bøger, men lige sådan, når det er en mindebog som den her. Det her det er en tegning, en af mine tegninger, jeg klippet ud og dekoreret med lidt snifnuk. Et julekort med lidt minder i for mig. Jeg har en del af de her gavemarkader, som jeg også har lavet live på Krearose. Lidt nips. Og det her er fra en dag i skoven, første juledag, hvor solen er skinnede, og det var rigtig fint vejr. Min mand og jeg var ude at gå en tur, så jeg har gemt lidt minder i, også både med billeder, som jeg har printet ud for dagen, og lidt, jeg synes, der passer til temaet, og et gavemarked, som betyder noget for mig. Et billede, jeg har taget med mit polaroidkamera. Lidt mere af de her booklets, hvor der også er ekstra skriveplads, hvis jeg har lyst til at skrive lidt ekstra i den. Så er der nogle forskellige dagbogsnotater, flere booklets, rød farve og snifnuk er et gennemgående tema i min bog her. Små kuverter, som jeg også har lavet i en af live-videoerne på Facebook. Lidt nips i også. Mine tegninger bruger jeg en hel del i mine bøger, om de er direkte tegnet, eller om de er printet, eller om de er trykt på postkort. Englekorten her kan man købe i min Etsy-shop, Krearose Etsy. Her er et stort gavemarked, som også er en lomme, hvis jeg vil have lidt mere deri. Plads her i det grønne kort til at skrive yderligere. Lidt stof. Jeg kan godt lide teksturen, den der, at der er lidt forskelligt spil mellem papir og stof og hvad det ellers er, som jeg har i bogen. At der er nogle forskellige teksturer, så der er noget spændende for øjet at se på. Så er der også en af mine tegninger trykt på postkort her, som jeg har skrevet nogle juledagbogsnotater i. De er kommet i en kuvert, der er sat ekstra ind på siden. En booklet også. På den her side var der en kuvert her, også lavet live, hvor de er simpelthen et jelly plate print. På et af fire ark, jeg så har lavet til en kuverte, og der er lidt forskelligt nips i også. Så har jeg lavet de her træer, de er fra en guirlande, der var med gratis i et boligmagasin. Dem har jeg klippet ud, da jeg ikke skulle bruge guirlanden, klippet ud og brugt som dekoration forskellige steder i bogen. Flere polaroidbilleder og lidt dagbogsnotater. Kuverte. Også et foto også. Lidt forskelligt minde fra, der var på en gave, jeg har fået i år med noget lækkert chokolade. Det er sådan en visuel dagbogsfortælling, jeg bruger meget. Sådan billederne fortæller for sig selv, fordi jeg ved jo, hvad minderne betyder for mig. Så er der lidt forskelligt. Den røde farve går igen. Den hvide farve, det er jo altså jul. Og lidt mere af det her, og så en gavemarked. Fra en julegave, jeg blev særlig glad for.
et stort spillekort, lidt mere dagbogsnotater. Jeg kan godt lide at bruge spillekort. Nogle gange river jeg dem over i halv, fordi jeg synes, det giver lidt ekstra spil i forhold til med resten. Min søn og svigerdatter, søde hund Louis, som også har været på besøg her i juledagene, og han skulle da også lige med. Lille lomme. Så, og et stort spillekort, jeg kan bruge til bogmærke. Jeg laver altid, næsten altid plads på indersiden af mine bøger, så der kan være lidt ekstra i. Det var min julejournal. Jeg håber, du har hygget dig og har lyst til at selv at lave en kreativ junk journal eller mindebog for enten det ene eller det andet tema. Jeg starter her i efter nytår i 2021 med at vise, hvordan man laver en junk journal og starter derfra med at sende live på Krearose på Facebook, hvor du kan se også, hvordan du laver junk journalen, men også hvordan du arbejder i den. Måske du har nogle målsætninger for 2021, som du gerne vil have indfriet, og så er det måske passende lejlighed at skrive dem og notere dem i en dejlig, lækker, kreativ bog, som du selv har lavet. Ellers vil jeg sige tak for i dag, og rigtig god fornøjelse.